For at tilgå CMS'en og ændre content på hjemmesiden, starter du med at åbne din browser. Når du har åbnet browseren, så går du op i søgebaren, så indtaster du cms.adversion.dk/vpadmin. Så kommer du til login-siden, hvor du indtaster brugernavnet, som i det her tilfælde er medarbejder webkonto. Så indtaster du adgangskoden, som er #medarbejder webkonto, udråbstegn. Så trykker du login. Så kommer du ind og ser kontrolpanelet. Her i venstre side har du alle menupunkterne. Hvis du vil ændre kundeudtalelser, så er det herunder. Hvis du vil ændre medarbejderkort, så er det under medarbejder. Billedgalleri, hvis du vil udskifte billeder på hjemmesiden. Kerneværdier, hvis du vil udskifte dem. Og det samme med ekspertiser og medarbejderudtalelser og jobopslag og bankoplysninger. Hvis du vil ændre et medarbejderkort eller tilføje en ny medarbejder, så finder du medarbejder i menubjælken. Så klikker du tilføje ny medarbejder. Så indtaster du medarbejdernavnet og udfylder felterne. Når du har gjort dette, så kan du tilføje et billede. Når du har tilføjet billedet og indtastet oplysningerne, trykker du udgive. Og det er vigtigt, at du skriver medarbejdernavnet heroppe også, fordi ellers så bliver den her utydelig, og så kan du ikke udgive dit medarbejderkort. Det vil altså ikke fremgå på hjemmesiden. Så vi skriver medarbejdernavn, og så kan vi trykke udgive. Når du har udgivet medarbejderkortet, så kan du gå ind på hjemmesiden under holdet. Så venter du 10 sekunder, og så refresher du, eller reloader du siden, og så holder øje med, at den nye medarbejder dukker op. Hvis den ikke er dukket op af sig selv efter de der 10 sekunder, så bliver du bare ved med at reloade, indtil at den dukker op.